Godmorgen og velkommen til en ny vlog her på kanalen. Jubilæ. I dag er det onsdag 19. februar, og jeg skal lige om lidt på arbejde over på skolen, som jeg arbejder på. Jeg kan desværre ikke tage med dig om, fordi jeg ikke må optage dig om. Derudover der skal jeg til gymnastik. Jeg skal have givet alt det her tøj ud til min gymnaster i dag. Så de næste par dage kommer til at være rimelig meget run på. Så ja. Så har jeg lige været på arbejde, og det var bare lige en 2 timers vagt, jeg havde i dag her på skolen. Så nu vil jeg lige hjem og have noget at spise. Og så skal jeg hjem og have pakket bilen, fordi så skal jeg ud på BGI med en masse gymnastiktøj. Sådan, nu har jeg simpelthen fået alt den i bilen. Jeg har 5 kasser, og så har jeg en fan. Og som I kan se, så er bilen altså rimelig proppet. Der ligger altså også om i bagagerummet deromme. Så lukker vi lige her. Nu vil jeg smutte ud mod BGI Akademiet. Jeg tænker bare, at jeg kan komme med. Og så ses vi igen lige om lidt. Ja. Så nu har gymnasterne fået deres tøj. Nu står de egentlig og er i gang med at øve til på lørdag. Så er træningen færdig, og jeg er død. God aften. Jeg plejer normalt ikke at være så smadret efter en træning, men lige i dag, der var jeg eddermem smadret, fordi at vi skulle have fordelt tøj ud, og alt det skulle bare spille 100% i dag, og det gjorde det heldigvis. Vi ses bare i morgen, og så vil jeg sove nu. Godnat. Så er det sgu tid til at pusse fanen. Det er nok det den næste halve time, den kommer til at gå med. Den mangler jeg. Og den her har jeg pusset. Så blev jeg færdig med at pusse fanen, og den står herovre nu. Nu er vi klar til Vejstrup, så det skal nok blive mega godt. God meget tidlig morgen. Jeg har lige stået op her for en halv time siden. Jeg lige gjorde mig klar og lige pakket mine ting. Nu suser jeg op mod Form Horsens, hvor at hele 10-14 Nord vi mødes, og så kører vi mod Vejstrup efterskole. Det bliver en lang dag, men det bliver også en god dag, så lad os bare komme afsted. Så er vi kommet ind. Nu er vi kommet ind i bussen, og nu sidder vi. Hej og velkommen til Mikkels vlog. Hej! Du var til opvisning. Og Mikkel, han er en meget, meget god træner. Ja. Vi fik lov at lønne til hjemme, fordi vi fik øvrigt. Nu er vi kommet ind i bussen, og vi er rigtig trætte. Sure og trætte. Hej! Nu er vi på vej til Vejstrup. Og vi vil gerne vlogge i dag på Mikkels kamera. Vi elsker dig, Mikkel. Vi elsker dig. Ja, mega meget, Mikkel. Du er sådan en god trailer. 3, 2, 1. Lol, stop! Vi vender tilbage igen, for nu skal vi synge en sang. Sommerdag. For sommer, efter og vinter. Vi ved, hvor år starter det ender. Vi leger masser af Monopoliet. Det er dårligt. Ja. Vi leger masser af Monopoliet. Det er, at jeg læser en op, så snakker vi, og så deler vi det med jer. Okay, første del jeg skal. Jeg er en lille bleg person med tønskin. Mikkel han er lidt træt og lidt sur, så han kommer ikke med sådan nogle gode input. Så vi siger bare cut her for Mikkel, så er han ikke med på den her YouTube-kanal mere. Så det er simpelthen hans gymnaster, der tager over. Klokken den er 9:04 lige nu, og det regner fucking meget. Regner sygt meget. Vi er om 10 minutter, og vi er spændt, fordi vi er der snart. Men vi skal først op i 4:15, er det ikke der? Jo. Jo, så der går langt til dag. Okay, vi sidder og spiller på. Jeg skal lige sige, og så skal vi op hen af en meget uelegant træner. Og så skal vi opvise klokken 4:15. Status på ged. What the fuck? Vis! Mikkel, det er dig. Du er gris. Nu er vi i Vejstrup. Og det her, det er hallen, hvor vi skal opvise. Hvad hedder du? Jeg hedder Ingrid. Og dig? Ja, jeg
hedder Louise. Og synes I, det er meget hyggeligt at gå på til 14 år? Ja. Er I god til det? Er I sådan god til serier? Ja. Er det sjovt at være rytmer? Ja, det er sjovt at være rytmer, ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Thomas. Nej, hallo, dig. Har det godt? Ja. Hej Mikkel. Kan du godt lide er det hyggeligt? Var det ikke en hyggelig bustur? Jo, det var rigtig hyggeligt. Hvad var det gode dilemma? Vi filmer lige alle. Smil! Nå, okay. Alle må leve og dø. Giv os hjertet tilbage. Lige nu, at vi ser folk spille. Okay. Så Asger, og han er sådan, vi skal bare blive graven. Mikkel er i gang med at lære TikToks. Ja, og han lærer det selvfølgelig at krydeskeen. Folk griner bare. Kryl, hvorfor er du sur? Status er, at vi skal starte med opvarmen om 10 minutter, og så skal vi hjem. Husk at brække vand, for der er lige en, der vil svime. Der er rimelig meget stress på, fordi vi skal opvise lidt mere. Vi skal ned og varme op nu, så det bliver mega godt. Og det næste hold, I skal se, det er det nye Sydøstjyllands til 14 Nord. Opvisning, og hvad synes vi? Yeah. Det var fint nok! Nu er vi færdige med opvisningen. Og nu skal vi ned og se de sidste lave opvisninger, og så skal vi beskide hjem. Status er, at vi lige har opvisninger, og det er virkelig fedt, ikke? Ja, men det var hårdt. Hvad er det jo? Ej, vi har... Men det er faktisk... Hej, vloggen! Skal vi lige nikke os i banen? Vi er på vej til lige nu. Vi har sendt ej, jeg er og vi har lige lavet opvisninger, det er mega hårdt, så det er dejligt, og jeg er fandme her. Der er hold, der træner inde over det hele, og det er mega fedt. Der kom en bold. Nu laver de dobbeltværmel, og det er super nice. Okay. Hvad har du at sige til dit forsvar, Lilia? Jeg har at sige, at... Nej, Lilia, pas på! Han er dårlig til basket. Okay. Det burde sgu da gå til CrossFit. Okay, hvad hedder du? Jeg hedder Ingrid. Vi er live. Hvad hedder du? Katrine. Og hvad er dig? Nadia. Så nu har vi været til Vejstrup, og vi skal hjem nu! Yeah! Skal vi. Men vi skal hjem nu, så vi ses i bussen! Status for lige nu er, at vores bus den er ikke kommet! Den er forsinket! Ja, så de andre sidder allerede i bussen, vi står her og har nogle bus. Vi er bare hjem, og vi sidder og spiser slik. Klokken er, den er 7 grader, og lige nu, der er klokken 21:28, der er vi bare hjem. Eller, det vil sige, at vi har kørt i noget tid, og I er rigtig trætte alle sammen. Det har været en god dag, men meget lang dag. Og vi er til 14 år, og vi har lavet til stævne. Helt det er bare 10 år. Ha ha ha!
Vi er Mikkels yndlingsgymnaster. Ja. Så shout out til os. Tak fordi I gad se med den her video. Og tak fordi at vi måtte lave sådan nogle små klip til din video, Mikkel. Det er rigtig fedt. Og like og subscribe og alt det der til Mikkels kanal, fordi han er faktisk en ret god træner. Det må man. Det er faktisk. Hej hej.